Hej. Har du udfordring med mental træthed, altså det med, at du føler, at du har en konstant træthed, og hvor du føler, at du ikke har så meget energi af samme årsag, ja, så kan du godt gøre noget ved det. Det kan tage lidt tid, men der er nogle teknikker til, at du kan gøre noget ved det. Det, som jeg vil anbefale dig, som en af de største anbefalinger, det er, at du går nogle ture. En ganske let form for fysisk aktivitet, eller andre former for let aktivitet, sådan så din fysiske krop får noget træthed, der så kan overføres til, at hjernen ligesom også med tiden bliver mere og mere træt. Det er det, det handler om. Og så handler det også om, at hvis det er, du er til det, at du kan falde i søvn til en historie, eller en app, eller et eller andet, eller noget afslappende musik, fordi på den måde kan du vende din hjerne til at komme i ro og falde ned i gear, og ligesom blive træt. Der er forskellige teknikker til det. Det kan du læse om på min hjemmeside, og jeg skriver også om det i min blogs, og ellers er du meget velkommen til at kontakte mig for netop det emne omkring mental træthed. Hej.